Der er sket noget fuldstændig sindssygt. Dine fingre falder af lige med. Så hvis det var gået fra at være sådan ikke super kold til at være fucking kold om morgenen. Dine fingre falder af lige med. Det er så bygget på lige nu. Det er sådan nogle interne systemer til vores kunder, hvor vi blandt andet kan regne budgetter ud og kopier, altså af målsætninger, vi skal ramme osv. Grunden til at bygge det er fordi, at vi har haft en hel masse udfordringer omkring det, og sådan forklare vigtigheden i at spænde nok osv. Så nu har vi bare lavet sådan en fuldstændig system over det, og proces, som teamet kan bruge, og som forhåbentlig skal gøre det nemmere til at forklare, hvorfor det er vigtigt. Så, ja. Der er sket noget fuldstændig sindssygt. Jeg har sagt ja til at passe en hund. Valde? Mød Valde. Jeg skal passe Valde i en uge, fordi jeg har en god ven, der skal til Singapore. Så direktøren, han har flyttet ind i en uges tid. Og Valde, vi skal nok klare det pænt, ikke? Ja, skal vi nok. Han siger sgu ikke så meget, han gør ikke så meget. Ja, det er sådan en, jeg siger. Så ja, jeg har ikke købt en hund. Jeg skal passe en hund. Valde, skal vi gå en tur? Ja. Vi har udvidet de services, vi tilbyder firmaet. Fra nu af kan vi passe og lufte hunden. Vi skal herop, Valde. Kom. Ja, altså nogen kan mere end andre.